Hallo alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Top 11. Og jeg er i gang med en kamp lige nu. Så det er kommet lidt for sent. Men jeg fører 2-0. Og sidste kamp vandt jeg 6-0 over dem der. Så vi skal lige se. Okay. Det er til at vi har bolden, men den bliver sparket ud. Ja. Vi skal lige give dem en bonus. Mere tempo. Ja, den skal vi nok tage. Livekamp. Pikovic har bolden. Han lægger den ind over til. Han dribler. Målmanden får den. Så har Louis bolden. Så har Gulda. Og så starter den. Hjørnespark. Nu er jeg ikke nogen vej. Og det lader til, at Pikovic har været den bedste i kampen. Og jeg kan lige se, ja, han har haft 20% boldbesiddelse, og jeg har 80 indtil videre. Jeg har haft 100, han har 0, det der skud ikke fejl. Han har haft 1, og jeg har haft 0. Vi går over på livekamp. Spilleren til Kongsbø skruer til 3-0. Halvleg. I kan lige se. Først skruede kampen startede. Så skruede Pikovic Warming. Og så skruede Kongsbø og Warming. Han har også assist. Lige sådan. Okay, den kommer så lige til at vende sig lidt om. Vi kan lige zoome lidt mere ind. Der. Så. Spiller den til Louis spiller den til Warming. Og Akri. Warming har bolden. Adi Head. Valentin. Hadi. Jeg bliver helt forvirret af alle de der navne der. Okay, den dårligste, det har nok været Glauda. Men i hvert fald, I får bare lov til at se hele kampen. Og så er det det. Jeg håber ikke, der bliver nogen skade. Gul kort. Polpro. Så 4-0. Og det lader til, at vi har vundet. Han skal score 10 mål, det nok. Før. Og de får et godt angreb, men de mister så bolden. Og så har Gluda bolden. Akrin et eller andet. Warming. Og 5-0 alle sammen. 5-0. Han kan umuligt nå at vinde. Det er bare fordi, jeg er lidt brug, synes jeg selv. Clausen har bolden. Spilleren til Pikovic indover. Ej, de mister bolden. Så har Akrin. Så har Kongsbø. Så har Hedit. Så har Morirene. Og det lader sig til, at kampen snart er færdig. Og vi ser, at de har bolden. Laver et godt angreb. Spiller den opad til deres 21'er.
det bare mig, det her udskiftninger, han laver. What, 9,5? Holy shit, det er nok den bedste spiller. Pikovic har bolden. Pikovic dribler. Det lader til, at vi har vundet. Kongsbø har bolden. Han dribler lige præcis ind i målmanden. What? Okay, I skal nok regne med, den her video kommer til at være 7,5 minut. Eller 6,5. Man ved aldrig. Okay, ikke så lang tid tilbage. Hvem? Hvad sker der? Okay, Clausen. Der er indover til Louis. Kongsbø assist. 6-0. Så han skal skrue 12 mål, hvis nok. Louis Havren spiller til Akrin. Og Warming og har Clausen. Okay, den her var nok ikke det. Lige præcis den tid, jeg havde regnet med. Men lige meget. Og vi vandt. Meget stort. I kan lige se. Skud. Jeg havde 21 skud. Og 10 skud på mål. Og gule kort, han fik et. Men det var alt for den her video. Vi ses i næste video. Hej hej. Husk at subscribe, like og kommentere.